Hej, mit navn er Martin. Jeg er ejer og stifter af Daisy, og i dag vil jeg lige lave en lille video for at forklare jer lidt om vores helt nye Daisy-flaske. Daisy-flasken er en dobbeltlæret stainless steel termoflaske, som er designet til, at det du drikker holder lige præcis den temperatur, du gerne vil have det skal være. Sammen med det har den en lækker powder-coated ydre, plus en gummiring her i toppen, som er nem at bringe med sig lige hvor man vil have den. Oven i det, så har vi vores super smarte lagersrum, der passer fint hernede i bunden af flasken. Jeg kan fx godt lide at bruge det her rum til, når jeg skal have mine nøgler, mine vitaminer, nogle snacks, eller hvad jeg nu lige har lyst til at bringe mig med på min gåtur på arbejdet eller nede i fitnesscenteret. Jeg håber, den her video har været hjælpfuld til dig, så du nu er lidt mere sikker i dit valg om at købe en Daisy-flaske.